Got a grip there? This hand should come up without pain. Amazing. I know. Now, if he takes his butt away from the wall and his shoulders towards the wall, that's overpressure. That should be better now, oh, and you'll be able to fix it. That's substantial. How long have you been there? Pardon me? How long? Years. Can we see it? Wow. Yay. But that's years. Okay, that should be. Det er ligesom den bliver bare kortere, ikke? Eh? Mm. Der kommer længere. Det er det samme som det faktisk skal være. Gør det ondt her engang? Nej. Jeg prøver at løfte armen. Det er noget helt andet. Det var okay. Er vi enige? Ja. Så ikke, hvor du har haft det problem, ikke? Ja. Okay. Ja, det er fuld bevægelighed faktisk, fordi det vi fandt sidste gang, det var... Det er kun kommet her til. Ja, lige præcis. Føler du, at det hele her holder ja, fast? Ja, og så på ydersiden af det. Ja? Ja. Er der noget heroppe i fingrene? Nej. Det er bare, hele det her vil ikke videre. Nej. Ja, godt. Er der nogle andre bevægelser, du ja, kan komme så, i gang? Ja, så ud af. Så strækker det også helt vildt herom på den okay, side. Okay, så ja. Den her bevægelse her? Den vil jeg gerne have. Okay. Og så se, om det giver noget som helst ændring. Okay. Vi er enige om, at det er noget helt andet? Okay. Er der en af jer, der kan forklare mig, hvad er der mellem den her og al den historie med arvær? Okay. Der er ingen, der kan svare på det. Det her er ikke forventet. Tag armene ned. Gentag det samme ting igen. Og tilbage. Okay. Du er før. Så kan du gøre det. Ja. I hvert fald lige så godt, som jeg kan gøre det. Så bare sving den op og ned, og hvis du har lyst til at synge. Det gør jeg også. Det er i hvert fald frisk. Det kan du tro. Godt. Ja. Tak for det. Kan du have det rigtig ja, godt. Kan vi sige tak til en gen? Det er alt, hvad de kan. Ja. Okay. Okay. Hvis du... 2 sekunder, det er bare for sjov. Løft af dem. Nå, det kan han faktisk godt. Okay. Og bliv det. Bøj hovedet bagover. Løft af dem. Ha! Der har vi den. Okay? Okay. Hovedet vil gerne frem hele tiden, når sveder på panden. Så det var ked af det. Ja? Ja. Det her vil ikke. Godt. Vil bridge-teknikken kunne klare den? Ja. Det tror jeg. Prøv at løfte øjnene. Værsgo. Kan I se, der er flere teknikker, der kan vise noget? Men hvad er det for problem, det her? Det er et nakkeproblem, det har ikke noget med skulderen. Efter en volleykamp, og det er sådan aldrig blevet helt godt. Og så et halvt års tid efter, så fik jeg overbelastet mine skuldre, og siden har jeg døjet med begge to, og det er halvandet års tid siden. Så du har nakkeproblemer og skulderproblemer, ja. Ikke? Og hovedpine det ikke er... Den kommer en gang imellem. Ja, men ikke sådan... Ikke noget konstant. Hvilke typer behandling? Altså forskellige af mine fysikolleger har givet mig behandling. Mm-hmm. Har prøvet noget, ja, Kaltenborgen. Ja. Noget ja, udspænding af muskulaturen, triggerpunktsbehandling. Ja. Hvad hedder en kiropraktor? Manipulation ja. Af nakken. Ja.
og thorax sandsynligvis. Hvad med øvelser? Har du lavet nogle specifikke øvelser til det? Stabilitetstræning af både nakke og skulder. Okay. Men det virker ikke. Du er ikke kommet videre? Nej. Er det sådan, det har været for de sidste halvandet år? Ja. Vil du stadig voldelig? Nej. Nej. På grund af det her? Ja. Prøv nu. Stopper den her. Og hvad mærker du, når det stopper? Er det skulder? Ja, det gør ondt. Det gør ondt, ja. Så er det lidt svært. Så kan vi sige stor forskel. Den. Og man kan tilføje noget vægt. Det vil sige en lille håndvægt på begge sider, hvor hun kan træne det på op og ned og svinge den op og ned. Svinge armene helt tilbage og fremad.